Kan du få billedet? Jeg filmer nu. Det ligner umiddelbart, det er noget, den er fanget, men... Det er optik på. Det er sygt vildt syn, det her. Ja, det er helt vildt. Det er meget rart at se, at den kommer så tæt ind nu. Kom så op og sid. Kom så, kom så, kom så. Ja, tak. Yes, sådan. Hold kæft, det er smukt syn. Yes, man. Hængende skæg der, hvad man siger. Den der pels der på bøden der. Helt våd. Ej, hvor er det vildt. Det er endnu fed oplevelse, det der, var. Fantastisk at se, at det virker i der stadig. Det viser også bare, hvor iskold den er. Den flyver bare direkte ud i vandet. Altså. Ja, så ind under land og finde ud af Ja, ja. top og se ud og tænke, hvad skal vi finde der? Det er ikke noget, der er skræmt væk. Altså. Nu skal jeg bare ud og finde noget andet mad. Igen. Hvor er den i vandet? Den var i hvert fald på noget, så går jeg på, hvor den fløj med. Jeg kan ikke se den her i nu. Det er den. Jeg ved det ikke. Det er Louis, så du den gå i vandet, eller hvad? Ja, det ligner den landede på vandet. Ej,